Jeg sad ind selv i Ringe Statsfængsel. Vi sad og hørte P3, og så lige pludselig så kom God Dag venter på. Så vidste jeg godt, jeg havde fat i et eller andet. Mit navn er Jamaica. Musik er en måde for mig at udtrykke mig på. Man kan sige noget til en person, måske i 10 minutter, de lytter slet ikke. Du siger noget i musik, der har lagt mig. Altså, hele Danmark lytter nu, jo. Det handler ikke bare om penge og stoffer. Det er bare fordi penge har været en stor grund til, at jeg har gjort, hvad jeg gjorde. Det handler om at have været på jagt efter en succes på den ene eller den anden måde. Og så fortæller jeg bare, hvad jeg gik igennem, da jeg fandt det. Eller prøvede på at finde det. Jeg har aldrig nogensinde sagt, det er godt at være kriminel. Jeg glorificerer det heller ikke. Det har bare været et springbræt fra mig til noget godt. Som jeg kom fra en selv til succes. Det er det, jeg prøver at sige. Men det kommer helt an på, hvordan du selv fortolker den. Jeg har lavet en sang, der hedder Anklage. Jeg har aldrig nogensinde stukket svære på mine ære. Og det her, det er nødvendigt for dem. Når det er penge, er det helt i orden. Og de varmer os helt om morgen. Jeg er så dyrt, dyrt, venlige brother. Det er som kundeservice, når de kunder kommer. Har en task med noget indenunder. Prøv på at ramme 6-0'er. Det lavede jeg, fordi jeg var på et tidspunkt et sted i musikkarrieren, hvor jeg var i gang med at få et gennembrud. Så fik jeg nogle anklager, som ikke nødvendigvis var korrekt. Nu er jeg tilbage, nu er jeg ude igen. Fik jeg en bestemt anklage, som slet ikke havde noget med noget overhovedet at gøre. Jeg blev så også frikendt. Og jeg siger ikke, at hvor det synd for mig, det er slet ikke det, der handler om. Jeg vidste godt, hvad jeg lavede. Jeg lavede min første tekst, da jeg var 12. Jeg startede for ingenting, jo. Jeg var træt af at leve et kriminelt liv til sidst, og jeg vidste, at jeg kunne finde ud af at lave musik. Og så håbe på selvfølgelig, at du kunne nå et sted med det, for det er jo ikke sikkert. Men kan det lade sig gøre, så er det det bedste af begge ting, fordi det er noget, du elsker at lave, og du slipper et sted med det. Alt andet ville være dumt ikke at gøre. At der er succes i mit liv nu, det er meget betydende. Jeg er meget taknemmelig. Det er også vigtigt at være. Så jeg har slet ikke noget problem om at smide det til side nu. Men skulle jeg lave hele mit liv om, så havde jeg ikke lavet det om. Fordi hvor er jeg nu? Jeg er 23 år gammel. Jeg har succes. Jeg har det godt. Der er mange på min alder, der ikke er nået nogen steder hen endnu. Og har gjort alt rigtigt. Jeg er helt færdig med fængsel. Hallo, vi ses. Hallo, vi. Drenge, det er pissekoldt, mand. Det her, det kan vi ikke mere om. Er vi ikke færdige?